Anyhow, kommet hjem fra skole, og nu skal jeg slappe af. Nu tager jeg min telefon. Nu skal jeg bare spille Roblox. Hvad er det for et spil? Den hedder My Tom, og der er en kat på. Okay, skal vi prøve at gå ind i den? Lad os prøve. Nu går jeg ind. Jeg er bange. Hvad hvis det er sådan en hackerprogram? Men jeg er ligeglad. Ja. Hvem er den? Hvad? Hvorfor gentager du? For det første. For det andet. Hvem er du? Og for det tredje. Lad være med at gentage. Nu er du alt for meget. Jeg gider ikke den der program mere. Jeg sletter den nu. Hvad? Jeg kan ikke slette ham. Jeg kan ikke slette den der irriterende app. Åh, hvad skal jeg nu gøre? Jeg gider ikke ham. Okay, lad os prøve at komme ind. Hvad? Er du okay, telefon? Der kom det lidt nogle reklame fra mig. Hvad? Er det en reklamespil? Nej. Jeg havde reklamespil. Hvad, der kom det lidt jul? Lad os prøve den der står spin. Og man sådan en udråbstegn, okay? Hvis I vil gerne have, at jeg spinner så. 500 mindre. Hvad? Hvad? Noget med 9.000! Noget med 9.000! Der holder du din mund. Larry, hvad laver jeg? Hvad er det? 16! Jeg tror, det er noget med, at han bliver, hvor mange år, han bliver snart 17. Wow. Det er ikke rart for mig, at du gentager, så der får du noget tilbage. Lige her, og der får du. Der. Der falder du. Hvor? Skal han sove nu? Okay. Wow. En kæmpe stor seng. Men lad os bare slukke for lyset. Endelig får en ro, han sover. Jeg giver ham ikke mere, fordi han gentager alt for meget. Hvordan kom du op?